Kan I høre os, chat? Lad os lige få et coup i chatten, hvis I kan høre os. Fuck, hvor ser det dårligt ud. Ja, chat. Det er ikke Søndergaard kvalitet, chat. Vi skal til Klub Awards, chat, og I skal med. Fuck, hvor er det akavet, vi skal ind i. Så gå sådan her. Metroen er helt fyldt, chat. Hvorfor ser jeg så slasket ud, mand? Det ligner en polak, mand. Hvor men det er ikke fordi, vi er sammen med håb hver dag. Altså, de der piger, de skal også til Club Awards. Spørgsmålet er, om vi skal følge efter det. Vi kan både kigge på røve, men også samtidig være sikre på, at vi går det rigtige sted. Og hvad for et billede med dig? Det er det, hvis jeg må få et billede med dig. Er det stream? Ja. Altså, jeg har haft situationer, hvor der er nogen, der kommer op, hvor jeg har været en idiot. Det har jeg. Fordi nogle gange chat, så får man altså trip. Jeg sværger. Hvorfor snakker du som Michael Bohle nu? Det går godt være, der kommer nogen op, ikke? Men jeg flykker, jeg bare mig. Chat, jeg har lige været på arbejde. Jeg har lige fået fri, faktisk. Jeg gik ned til Charlotte, så sagde jeg, Charlotte, man, jeg skal til Club Awards, man. Så du må tage de der toiletter selv, man. Chat, hvad synes I egentlig om Bella Sky, chat? Jeg synes, det er fucking grimt, man. Jeg har engang flået helikopter herinde, tror jeg. Jamen, jeg kan ikke vente. Der sker ikke noget, når jeg trykker flip, jo. Fordi du har en fucking Android, man. Du har også Android, hvad? Bonder folk med Android? Fuck, selvfølgelig Android. iPhone er noget lort. Er du stiv, bro? Er du stiv? Prøv lige at vise chatten, hvor mange der er, man. Hvad gør vi her? Folk, de er helt læst på narko. FCK København er videre blå! Ej, chat, man. Jeg sværger. Jeg får sådan noget tramper mig. Nej, han dør jo. Han er jo ikke på bænken. Chat, ham her, ikke? Det jeg har lavet med ham på YouTube indtil videre, det var lort. Ham her, han er syg lort. Vi smadrer helt pisset. Så giv dig hånden. Du er manden! Dennis 14 18! Må jeg godt tage en snap med dig? Ja, selvfølgelig må du. Du ved godt, du har snart ud af næsen, ikke? Dennis fucking 14 18! Michael Jackson! Hallo, Michael Bohm, man. Kan vi ikke lige få et billede, man? Tak for det, man. Du skal bare huske at betale. Fucking FC hele vejen, man. Husk at det. I morgen, der bliver fucking FC, man. Jeg bliver meget lige ved alt det, og gik fuldstændig over. Jeg har brugt 25.000 på 4 dage. Jeg har sparet, jeg er på kontanthjælp. Prøv lige at læse et spørgsmål op. Kan der noget spændende, eller bare stå i det gode vejr? Vi skal bolde din mor. Jakob, han ligner seriøst en fan, der følger efter mig. Man får et billede, Dennis. Man får et billede. Hvad så? Chat, vi skal blive venner med bartenderen, så siger han gratis. Hvis der er en bil, der ser med lige nu, kan du ikke lige prøve at skrue hende igennem til? Damen! Hallo, lad mig lige leve lidt, mand, med min fucking dobbelthage. Mand, Dennis 14 18, han er svans. Jeg ved ikke, hvor I er henne. I er forbigået. Hey, Jakob, der er den røde løber. Er det bare sådan, at alle bare kan gå ind på den røde? Fuck, hvor er det slidt, det her. Ja, det er fucking slidt, chat. Kom med på stigen, bro. Kom med på stigen. Ja. Hvordan er det? Det er pisse fedt. Random folk tager det seriøst på den røde løberchat. Ligner vi nogen, der er på rød løberchat? Hey, kig lige ud til højre, ud til højre. Ud til højre. Alle vil have det. Er du med på live? Hej. Hvor er det? Hvad? Hvor er det? Det er chatten, det der. Hvor er det henne? Hvad for noget? Hvor er henne? Hej chatten. Hej mor. Ja, jeg er mor. Chattens mor, det der. Jeg tror, jeg er mor. Kom. Er det chatten? Det er chattens mor. Hvad sker der her, chat? Chat, hun havde hånden ikke endnu. Jeg tror, det var alle mine venner. Jeg er da ikke på. Dennis Riz havde I ramt den chat. Havde det? Ja, hvad sker der for, at jeg fik hende der den slittes med? Nej, det er crazy. Der er fucking dejlige damer herinde. Det er lige mine typer, men ikke Jakobs typer. Du hader bare fisse. Hun der medfruen, chat. Nej, hun er barn, Hun jo. er brønder, mand. Hun var fræk nok, chat. Spillede totalt kostbar i starten. Jamen, hun må sgu da have en mand, når hun er barn, jo. Hun var sgu da ikke have en mand. Nej, er det Red Bull bilen? Den er fucking sej, den der bil, jeg spørger. Nej, hvor du klæser Søndergaard. Følger jeg bare efter ham derude på toilettet. Jeg skal ikke på toilettet, jo. De skal jo med ud, så chatten ikke kan se jer til kokain, mand. Jeg kan med rent til Hauke, chat. Jeg sværger, chat. Manden er gået fra mig 2 gange på den her stream. Jeg står helt alene, chat. Hvis du er med på stream, bro. Jeg vil gerne sige, Lars, der fuck er Jakob, kæft du snakker. Du kan også bruge mundtøjet til at sluge shots. Jakob NPC. Du ligger bare i din seng og skriver i chatten, som ikke er en NPC, seriøst. Hej, hvad er det her? Det er Twitch. Twitch, Jeg kan klippe sammen til OnlyFans. Mike. Jeg har kæreste på. Okay, færdig. Sorry. Det har jeg ikke, så. God aften. Der sidder en skaldet mand og snakker med, han sidder på knæ og sådan. Der er en, der er i gang med at fri. Jeg læste lige film. Kan I se det der, chat? Kan I se ham? Han sidder lige der. Prøv at se, han sidder bare på knæ nede foran hende, der sidder på bænken. Hvor er dine veninder, mand? Lad os lige udnytte dem, inden vi smutter. Ja, det er det jo. Kan du ikke vise chatten, hvad der sker i banen? Ham der er en gul hoodie, ikke? Ham er en gul hoodie. Han er fucking gakkende. Jeg kan ikke se, så kommer. Det er fordi, jeg er skaldet. Nej, du spiser nogle vitaminer, altså. Du siger til mig at spise nogle vitaminer eller sådan noget. Nej, du må stream,
Kian, han er varmte! Snusen sidder fast på min tommelfinger. Dennis, tag lige min snus af min tommelfinger. Han tog den i munden, den bøs, mand. Sigmund er her. Nej, Sigmund er her. Chat, Sigmund er her, chat. Kom, vi skal lige nærme os. Fuck, jeg smukker. Bien! Jamen, det er det eneste, jeg lige så. Jeg vil sige, at altså mig og Dennis har skrevet mange manuskripter sammen og sådan noget. Sigurd, må vi interviewe dig? Ja, der sker det her. Hvordan er klubbeordet for dig indtil videre? Det er fucking sjovt. Jeg står på en rød løber, og der er ikke andet end søde fans. Er det det? Jeg har været godt menneske, ikke det? Jo! Det er meget sjovt. Hvor mange er det? Twitch? Jeg ved ikke, hvor det er henne. Det er ikke Du ved ikke, hvad det er? Det er Dennis. Nej. Okay, så det er simpelthen Dennis' livestream her, ikke også? Ja. Nej, jeg hader ikke Dennis. Jeg var bare ærgerlig over alle de ting og slurs, han sagde til The Gay Pride. But you know, you live and you learn, honey. Han er lige herovre. Du fucking lækker, Sigmund. Ja, det er rigtigt. Dem sin chat. Feelings til Dennis. Hvordan er det at køre så mange fulde? Det kan godt være sjovt, når det er, ikke? Kører du selv fuld? Nej. Det vil også være dumt at sige ja. Jeg har faktisk bollet en mand før. Har jeg bollet en mand før? Ja, mange gange. Tror I, Tuland er okay? Han ser ikke okay ud. Chat, det er ikke ud om Tulle, det er den mand. Jeg tror... Tulle, Jeg køber af smukker. du har gået hen til chatten 3 gange i dag, og hver gang så er du ned med noget med chattens møder. Han vil bare have dig og smøde, jo. Jeg har hørt, det lån at bolle med. 32. til lort. Er det lort? Ja. Hvorfor? Fordi du tror, at du er selv til barn. Forklar lige i chatten, hvor vi skal hen. Hvad er det for et sted? Det er den til bare Roskilde. De har lige vundet årets klub. Hvorfor har de vundet årets klub? Giver det Hvor mening for dyrt jer, er at mindreårige. Slowly. Lad nu. Den kunne jeg sgu da have spist, den der. Ej, hvor er du dum. Aldrig har jeg set Dennis. Nej, hvis han spiser det jeg nu. kommer aldrig over Nej, sovs i bilen. han spiser det ikke nu. Nej, hvor er du klam, mand. Nej. Ud med det, nej. Den her mand, ikke? Han er faktisk en rigtig god fyr. Det er Ja, han bror, faktisk. jeg er et godt menneske. Jeg har bare købt jeres mad i Polen. Og nu kommer hans lillebror faktisk. Og hans lillebror er endnu mere irriterende, end han selv er. Okay, jeg er klar. Er du klar? Jeg kan ikke finde det. Så lidt tit. Det var med en svag flot, det der. Klap for mig, når de møder mig i byen.